Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til den her video. I dag så har jeg tænkt på at lave den her video. Jeg sidder og ser en stream, som jeg også skal se her. Hurrum. Og selvfølgelig så vil jeg lige sige, at jeg sidder og ser Jack Style på stream. Og hvis I kan høre lidt i baggrunden, hvad han siger, så vil jeg i hvert fald sige, at det er noget omkring Fie, som jeg skal se her. Fie har snydt alle sine fans, og det er ikke så sjovt. Jeg sidder lige præcis nu og tjekker det, og sidder og får noget kaffe. Og yes, jeg får lige noget kaffe og noget at drikke. Jack Style, han er lige ude ved hans hund, der hedder Noggo. Jeg tror i hvert fald, det er det hunden hedder, Noggo. Og forresten, hvis I ikke har tjekket det endnu, der kommer der er GG Festival fra den 23. til den 25. februar. Hvis jeg kan købe billetter endnu, det har jeg nemlig ikke gjort. Det er nemlig fordi det er København. Der vil jeg nemlig gerne have gjort sådan, at jeg kunne komme til GG Festival. Men det kan jeg desværre ikke. Jeg vil nemlig gerne til GG Festival 2019, hvis det ikke kunne lade sig gøre. Så ville jeg godt kunne komme til GG Festival 2019. Jeg ved ikke, det var, om jeg sagde 18 eller 19, fordi at alle YouTuberne, de kommer og sådan noget. Så det, der kunne jeg nemlig også godt tænke mig at blogge fra. Så derfor så tænker jeg, at GG Festival 2019. Men lige nu så sidder jeg og ser en stream. GG Festival 2018 til 2019, eller 2018 til 23. februar til den 25. Og yes, Jack Style, jeg elsker det hele. I hvert fald så ved jeg, at det her er en lille video, og jeg ved ikke hvor længe den, om jeg kan få lov til at og filme eller lave den. Jeg ved det ikke helt, om det bliver ja. Men i det mindste så sidder jeg her. Jeg sidder og tjekker min hvis I ikke har gjort det, så skynd jeg lige at gå ind og gøre det. Tjek min kanal, tjek mine videoer og tjek den video jeg lavede op i dag. Tryk på klokken, tryk på abonner klar. Ja, tryk på abonner-knappen. Og så vil jeg i hvert fald sige, at Jack Style er gået live på Twitch. Det gør jeg også her senere, tror jeg, for jeg eller også skal jeg snakke med min veninde. Jeg skal nok snakke med min veninde på min telefon her. Jeg kan spille retarderet, og jeg kan spille Karsten. Så hvis det er, I gerne vil høre det, så kan jeg sagtens gøre det. Men ja. Sådan. Jeg har lagt os snude herover. Og lige nu sidder jeg faktisk lige, jeg ved ikke. Det var meningen jeg skulle slukke det her fjernsyn, men jeg gider det ikke. Min Rasmus Brohavebo er deroppe. Jeg gider ikke at udenfor, fordi at det er så hammerkoldt.
Men jeg vil i hvert fald sige, at jeg har lige åbnet mig altså en cola her, sådan en cola fætter. Og ja, kaffe Hans. Og jeg sidder og streamer, eller vil streame her senere. Så hop ind og kig med. Og lige nu, så sidder jeg bare og slapper af. Og det vil jeg i hvert fald lige gøre her om til noget tid, så yes. Jeg kan i hvert fald våge at påstå, at hvis I ikke har lyst, så gør I ikke det selvfølgelig. Men hvis det er, at I vil det, så kan I gå ind og tjekke min kanal. Så ser I også, hvad der sker, når jeg rammer 300 subscribers. Og jeg kan i hvert fald sige tusind tak for, at I så med. I hvert fald så vil jeg sige, at I kan skrive ned i kommentarfeltet, hvad I synes om videoen. Subscribe, hvis I har lyst. Og tryk på klokken og alt det der. Tjek mine sociale medier, som jeg også linker lige hernede i beskrivelsen. Tjek mine venner, som jeg også linker hernede i beskrivelsen. Og ja, så kan det være, at jeg... Og så skal jeg også lige huske at sige, at jeg laver snart en... jeg begynder snart at filme til min storbyserie. Og ja, tjek det også. Og tjek min snap. Hvis I har den selvfølgelig, så kan I gøre det. I hvert fald tusind tak for at I så med. Nu skal jeg til at kigge på Jack Styles stream. Så yes. Woo. Men jeg vil lige gøre sådan her. Så kan I... Wow, wow, wow. Hvis I kan høre, hvad der bliver sagt, så ja. Men vi ses. Husk at tjekke det hele. Og nu vil jeg i hvert fald lige sige til jer alle sammen. Husk at passe på jer selv derude. Ikke snyde, som Fie hun snyder sine fans. Og det er ikke hate, Fie, fordi jeg kan også godt lide... Hvad du laver og sådan noget. Så yes, jeg vil sige tusind tak. Og pas nu på godt på jer selv derude. Og jeg ved, der er nogen, der er blevet snydt af Fie. Og jeg ved også, der er nogen, der har været inde og se videoen her. Nu reagerer han selvfølgelig på videoen. Og Jack Style, super godt gået. Men yes, jeg vil slutte den her video af med at sige tusind tak, og ja, pas godt på jer selv derude. Hej hej.